Okay, DM har nu over 10.000 kommunikationsmedlemmer. Hvordan rammer vi dem bedst muligt? Du siger 10.000 kommunikationsmedlemmer. Jeg ser 10.000 arbejdstitler. DM laver en rap-skab. Journalist, konsulent, podcastvært, taleskriver, oversætter, redaktør på nogle fede hjemmesider. Du er tekstforfatter, som en manager og tekstperson, pressechef for alle de fede blad, hvis du skal spørge for nogen.